Battle Royale! Du kan ikke høre... Jo, det kan jeg nu. Lige der er en eller anden, der opkalder der lige insisterer på det. Ja, nu bliver du copyright strike derovre. Ja. Fedt. Det var da video. Jeg kan mærke, at jeg spiller tag her. Det tror jeg også mere, der er mig. Så, Kan man skyde lidt hurtigere. ja. Noget, hvor man bare ikke skal ramme, men ikke skal bygge bare i den. Okay, det, Okay. okay. Det er lidt tydeligt med de der. En død. Sådan her. Der er en mere. Så er der noget til det her. Nej, det var rigtig spiller det der. Hvorfor er det her en ting? Ærgerligt, vi kan tage den med. Hvad er der en... Hvad fanden er det der? Okay, så meget har Simpsons har jeg ikke set. Der er en eller anden mand på mappet. Det må være en boss. Oh. Der går en, der glider. Au. Få der en på med. Han svinger med sin pickaxe. Det er vanvittigt. Hvor er du? Problemer. Blandet for teambanding. For team. Au! Han rammer hårdt. Han ved. Har I også sat det der auto-edit til? Nej, det tror jeg ikke. Ja, man kan bare spamme sin edit-knap, så går den helt amok. Lad mig lige loot. Lad mig lige loot. Hvad fanden er det der? Skal jeg spise den? Gør det. Tror jeg ikke. Okay, det er bare liv, og så igen den effekt der. Pop rock effekten. Det kan ikke være rigtige mennesker, det der. Den ene, det er en... Altså, hvorfor har han stadig shield om der? Der står 4 mennesker og skyder på ham. Nå, det er fordi, det er en NPC, de har hyret. Nå. Jeg gik ikke efter ham. Nej. Han blev bare ved med at skal lade ramme ham. Vent, du har kastet en ballon på mig? Hvorfor har han en ballon? Damn. Men det er den her, der gør det, tror jeg. Ja. Giv mig en ballon. Giv mig, jeg vil også en. Wow! Det var ikke der fall damage på den her. Det er AI, det der har sagt. Ja, det er rigtig meget. Jeg får din ballon alligevel. Gør det, man kan give balloner til folk. Så er der rigtige mennesker i det spil her stadigvæk, eller er det bare os? Nej, der han død til Conrad, kan man sige. True. Det var et rigtigt menneske. Ikke det der vis nu. Der er et menneske der nu. Nej! Helt joink. Han er headshottet. Hvor fanden Lige hernede bagved et eller andet sted. tror vi Jeg ikke, kan jo ikke lige give mig en ballon. jo. Han er knocked. Er der nogen, der bygger her? Fuck. Au. Han var lidt Oh udsat, my når god, man han laser. Jeg har et HV. Men ikke på mig. Her Sam, under dig. Under mig. Jeg har ikke tænkt mig at ramme. Oj, okay. Men der er en i live. Wait, what? Jeg er blevet... Jeg er en final boss. Hvad? Hey. Jeg har itemet for den der boss. Åh. Det Hvad er det, du er har så på? sindssygt ud. Der er en legendary infantry rifle. Hvad er det, du har på? Men jeg ved det ikke. Der stod et eller andet. Den er fed til gengæld, den kan jeg så godt lide. Wihihi! Siger den Hvad siger du? det siger den På Ole Vedel. Okay, der er en legendary tekst nu. Den normale en, ikke den der store en. Wait, what? Altså, jeg har en Mythic P90. Det lyder også ret sindssygt. Jeg har et mythic, et eller andet random hoved. Den er en mand. Ja, det er lidt spændende. Hvad kan dit hoved? Det første headshot damage jeg tager, så rører mit hoved bare af, og så hvis jeg samler den op, så tæller det igen. Harry Maguire! Har vi en idé om, hvor gutten er henne af? Nope. Han er her! Jeg trickshotter ham! Ja. Wow, et trickshot. Jeg ved ikke om det var en bot, eller om det var bare en på en iPad. Jeg tror ikke, der var mange spillere i den lobby her, men det er fint. Fortnite giver os Ah, der var lidt lige vinding, nogle så er vi i gang. Yep. Men skal vi ikke ud og se, hvad den der paraply er? Nej, den stik. Jo, vi skal se, hvor paraplyen er. Hvorfor er den oppe? Okay, den er horribel. Hvor er den grim? Hvorfor kan den stol? Du må ikke lige sidde på den der stol der på vej ned, det går ret fedt. Altså, hvornår er det, man får skins i det Battle Pass her? Hvorfor får man ikke det? Nå, du kan battle passer. Selvfølgelig har jeg det. Er det ikke snart sæson 10 i OG, så vi kan rende rundt i Mex? Nå ja. Hvad sæson er det overhovedet på i OG? Er de kommet til chapter 2? Nej, tror jeg ikke. Ej, vel? Det tror jeg da, er de ikke Nå, det? vi misser alt det sjove. Har vi misset Mex?
Vi skal ikke ellers spille med Mikkel. Currently OG Chapter 1 Season 6. Men Hvad var er det en for god en? sæson. Var det den med Ludwig, der fløj? Ja, og der er de der shadow-ting, der man kan tage, som man kan flyve. Nå, nej. Det var så godt. Nej. Jo, så blev man bare ved med at højreklikke opad. Lige præcis, det var så godt. Nej, det var fantastisk. Nogle vil mene, at det faktisk var den sæson, hvor Fortnite begyndte at gå ned ad bakke. Nej, så kom sæson 7, og så var der flyvemaskiner. Det Åh ja, det næste, der har flyvemaskiner. Og så kommer Og sværet også. shing. Ja, lige præcis. Hvor der en gave? Jeg står ikke. Oh shit. Slap af. Husk din taske. Ind Hvor over der en mig. spiller? Der er en over jer. Det var jeg Det ikke. var ikke så meget en rigtig Jo, spiller. det var... Nej, det var jeg ikke nogen. Det er for pus. Er det rigtige spillere? Nej. Det er heller ikke rigtige spillere. Fortnite, hvor lav rank har I lige placeret os i? Og han lå derovre, så ikke på bjerget ved siden af. Bill, Mark. Ja, bygger derovre. En død. Men han skal bare væk ham der jo. Han har noget. Og du har med noget. Ham så væk. Der er en mere. Så en her. Så en, Men du er så elendig. Er det ham? Jamen, er der bullet drop på det her, eller hvad? væk. Nej, Væk. bare skyd! Nå der. Nogen der skal prøve ballongun. Ja. Hvad kan den? Yep. Jeg kan også lidt skyld i mig. Du kan launche dig selv op i luften, hvis du skyder lige ned i jorden. Og så skader den faktisk ret okay. Den skader ikke mig Det selv, er vel? du sindssygt, man kommer højt nej. op af det der. Men jeg jagter ham her med rundt, det skider jeg sådan på. Men kan man få mere end en ballon på egentlig? Det ved jeg ikke, om man kan med dem her. Så jeg kan prøve lidt skyld igen. Okay, kom her. Hvem's, Det tror jeg ikke. Nej, han har ramt det er 75 smider, nu tager han en bil og kører væk. Som hygger du dig meget med. Men der er en bil mere. Jeg håber, han er venner. han har ramt 36 hvid. Jeg launcher. Nej, stop. Jeg launcher også. Han er død. Ja, læg dig ned. Sådan. Kan jeg ikke lige få en ballon? Der er en tilbage igen. Han må være. Ja, men så der er rigtig spillere i det game her, trods Det alt. er ham her hold. Jeg vil lige skyde ham op med ballonen. Gør det. Det kan du godt. Og så skal vi se, hvis man skyder ballon af. Hvad er herinde, så så får I? du med. Jeg tror, det er en AI, det her, ikke? Og Det er det sidste spiller. Op med Ja, ballonen. stadig en AI. Stadig en AI. Vi kan lige på et test. Prøv lige at ramme. Ja, så lige. Vi skal lige op. Ja, Øh, han er ikke meget op af det, ikke om det? prøv lige at... Skyd den lige af. Ja. Men har vi Ingen splashes, så okay. kan vi heal ham igen. Okay, og så kan man så... Vi Smadre kan ikke få ballon. splashes, så vi dræber ham. Jeg kan ikke ramme ballon. Sådan der. Jeg finder lige nogle splashes. Jeg er på splashes, jeg. Okay, Og han det er døde ikke. Han var et liv. Jeg ramte ham for 4 herfra med min tag. Nøb, 2 i streg. Okay. Ja, det er der var windstream, der lidt flere starter nu, rigtige eller hvad? spillere. Oh, back to back. Det er hvad på et eller andet tidspunkt rammer en lobby fyldt med spillere. Ja, præcis. Hvad er Fortnite win-rekorden egentlig? Er det sådan noget 70 eller sådan noget? Vanvittigt at vinde 2 AI-spil i træk, så snakker man om min rekord. Vi er coming. Løb, kom nu! Han smækker graven. Nej! Er der flere Mystic Items, tror vi? Har vi set flere? Jeg fik ikke en myth. Jo, det var en myth. Jeg fik den Jeg har haft det med P90 Mythic nakken, SMG. Ja, det var, den fik jeg ved nakken sådan en, hende der konen på en kyst. Sådan witch-agtig. Ja, men altså, hun fløj på en kyst. Hende der konen, hedder March på en kyst. Ja, det er selvfølgelig nok. Okay. Vi skal bare have konen på kysten. Ja, kystekonen, yep. Damn. Så får du en SMG. Så det er en launchpad, det her. Ja. Stoler Jeg på bare det. klatrer op. Klatrer op, så flyver du. Yeet. Okay, det er faktisk en... Okay, jeg troede, du Men jeg følger efter ham, der er halvdelen af mappet rundt. Nå! Og har vist mig alt. Jeg tror du så det senere på TikTok eller sådan noget. Nej. Det er ikke sådan en, der er det ikke dig. Har en. Hvad er kønne? Har du den i guld? What? Dårlig guld! Jeg troede, den var grå. Hvad gør Jeg kan ikke se noget. Du skal have colorblind på. Okay, det er en lækker bil, det der. Den er sgu Men lidt den fræk, er jo den her. helt fyldt op bag, vi kan ikke være her. Nå, det er selvfølgelig en lokker. Haha! 2 personer. Vi bliver nettet, er det Og også? det var, nej, det var også din ham, du har hyret. Terrorist. Det er nok kun et spørgsmål om tid, før jeg ryger igen. Stop med nade, altså! Jeg er så glad for mit køb af mennesker her. Det er også Det er dernede. en forkert slave, du har fået fat i her. Der er en nede bag os der. Der er en, der er Ja, han er involveret. lidt sådan. Hvor er ham bag os? Han er blå. Han er død. Jeg rammer alle En skyder. mere bag os, der løber ind. Det er ham med hovedet. Han er hernede i busken. Fuck, vi skal jo ind Men vi her. skal i zonen. Han pusher os nu. 30 på den ene. Kommer.
Bliver der nede igen, hvis det er min holdkammerat. Nok den her. Nice. Det var vigtigt ved en af dinget. Ikke på crack. Han... Dinger en her. Nice, 2 døde. Den anden er oppe. Men en oppe. Ja, lige over. Skub ned. Så de 2 der. Ah, nice. Let's go! Third party. Skal se ham. Det er op den Lille ene. busk. Switcheroo. Kom igen. Du vil gerne. Han vil gerne. På den anden side. Okay. Han hopper bare igennem mig. Welcome to my bush. Jeg er speedrun. Er du klar? Okay. Jeg var ikke klar. Nice. Fuck, det er et sted fight, det her. Hvor det er homer. Nå. Ja, det er et. Shotgun. Wait, der var lige ham der. Jeg kan se den der haha meme. Ham der på Simpsons. Ja, Han der kom lige frem, frem. da han døde. Der er en blå tag, så kan sådan en. Du er lige omega skæmt her. Jeg tror ikke, der er noget våben. Så det tager jeg som med de ja. Hold Der går ved er andet, er på der? den anden side, ja. Der er ikke nogen forfald, de bliver skamet der. 46, gange 2. Crack. 40 liv. Han nok. Nice. Ej, hvor de lækker, når de shockwaver. Ja, det gør det. Så dem har den der ballongun der. Jeg sidder lige hernede. Shockwaver. Nice. Ej, jeg blev ramt. Skyd min ballonkønne. Hjælp mig. Det er så ikke, jeg kan. Du skal bare hoppe og crouch. Igen. Holy. Spiller lokker. Pas på, hvis du bliver sendt op i luften, du er færdig. Det kan jeg godt mærke på det hele. Holy shit. Shit. Okay. Okay. Ja nok. Okay, det er den vanvittige til. Man skal bare ramme nogen med den, og så bare laser dem, når de er oppe i luften. Man kan ikke gøre noget. Der er en, der fanger mig i hjørnet. Så ved man, at det bliver et godt spil, det er. Ja. Du kan dominere i lobbyen. I en lobby, hvor man ikke kan bygge. Jeg er så over, altså. Men der er en lame hen. Okay. Er det en fancy lama, eller er det bare en helt standard lama? Den er rimelig fancy, vil jeg sige. Det må man da sige. Jeg fik ikke nogen matchet af den. 84. Ink. Ja, nogen der fejrer. Ja, Skød lige på en lampe. sådan. Der var en lanterne, der lignede hovedet. Fint nok. Okay. Det ligner ikke... Nej, det gør det ikke. Det er simpelthen ikke rigtigt spil. Jamen, det er der, vi har en chance. Der er vi bedst. Der er vi back. Lige vi har ingen chance, vi bliver nok. Der var lidt langt ned, der kan jeg ikke lige bygge. Den der kunde. Ja. Sig det til, at vi har en chance, og så det ingenting. Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Hvordan er det, vi ikke har fundet den der gun der? Jeg ved det ikke. Han gider ikke være ved. Vi fandt den første spil, og så... Aldrig igen. Så en gang, hvor vi nakkede ham, og så siden der... Okay, der er kæmpe vedfejl dernede. Der er nogen her, der har den. Den wave. Ikke har den anden i zonen. Nice. Hvor blev den af? Den her vej. Den her vej, eller så. Jeg tror, man skal have i pusken herovre. Skal lige se, om man har den gun her. Og den, han er nok gået hen. Jeg ser den ikke, men det kan godt være, jeg er blind. Jeg ikke noget. Jeg er ramt på skjold. Han har ramt 8. Damn. Er der mange? Yep. Er det en busk? Nej, han er herovre. Altså, Den kan væk der. Hvor mange shockwave har du med? Han har ramt 60 ud. En til. Han lægger bare, når han er... Man kan ikke track ham jo. Jeg er i Narnia. Så jeg tager lige på ikke at dø. Okay. Det er meget lækkert. Jeg tror, at supply der er noget. Jeg kan ikke tage hans væg, når han kommer ud. Det er fint nok så. Jeg er 2 tilbage. Lavet taggen. Så er der flere ting. Så lad os håbe, de ikke har den der, og det er de sidste 2. Det vil være lidt irriterende. Altså, 3, 2, 1, yeet!
Han er low. Det er også en. Cracket den ene. Ikke ham. Cracket. Let's go. Havde de den? Nej. Nå, jamen så finder vi den bare ikke. Så. Nej. Vi har prøvet den en gang hver. Ja, det må være rigeligt. Hvad er vores vurdering af det her? Vurdering? Altså, det er faktisk bedre, end jeg lige havde regnet med. Må jeg indrømme. Dengang jeg så, altså, at det var det her Simpsons, og så tænkte det blev sådan lidt mærkeligt. Men de har ikke tilføjet sådan helt vildt mange ting, der bare er fuldstændig forfærdelige spil mod. Nej, det virker nogenlunde normalt. Ja, udover grafikken. Men det er jo så, hvad det er. Ja, jeg tror faktisk, det kunne være ret grineren. Bortset fra, at vi ikke kan finde ud af at spille dem mere. Ja, det er jo så, hvad det er. Det er noget andet.